Hej, og velkommen til min sommerhed. Jeg flytter snart til storbyen. Jeg bliver snart storbymenneske. Og jeg er 36 år gammel, og næste gang bliver jeg 37. Jeg er stadig ung. Skål for det. Ja. Selvfølgelig. Jeg havde mit øjeblik. Måske havde jeg mit øjeblik. Mange pensionister skal dø. Man vil jo mene pensionisterne døde før mig. Fuck off! Ja. Skål for det. Nogle af os er dyr. Selvfølgelig. Of course, motherfuckers. Ja. Ha' en rigtig dårlig dag. Fuck off, motherfuckers. Min nye fede kasket.